Nej! Nej! Hvad så allesammen? Det var sådan, at vi lavede en Game of Flip for rigtig lang tid siden, Jesper. Det gjorde vi, og det ramte 14.000 visninger! 14.000 visninger, i hvert fald. Men i dag, der kører vi en Game of Flip YouTuber-style. YouTube edition. Så det er kun os tre, der skal Game of Flip lige nu. Så vi starter bare nu. Jamen, jeg starter. Hvad laver du? Bare helt normalt. Helt normalt. Hvad kan jeg få nu? Så lige, du failer. Okay, jeg laver tunnelflip ud her. Okay, så er det min tur. Jeg rører mig. Det er sådan, at jeg skal lave en stak hoftebøjet salto. Jamen, jeg kører bare sideflip her, man skal ikke lande det. Jeg vil sige, at vi laver baglæns hæl. Running mål. Umuligt. Ja, du kunne da godt. Ja, men... Tyske salto uden land. Ja! Sejt på airtrack. Der er lige en, handicap-regel ved mig, for jeg har jo stadig det her. Så jeg får lov til at lande ud i den der, når vi skal lave dub, når vi skal lave sejt. Jeg kører dub i fronten nu. Kom, kom! Ingen har fået bukser nu, det er et problem, så jeg tænker, at måske de skal udfordres lidt mere, så vi kører dobbelt fordelen herfra. Ja! Ja! Jeg laver modbær stunden. Jeg har aldrig lavet modbær stunden. Træk! Der er ikke andet, der lander på dig. Jeg tør ikke lige nu. Vi kører et trick, som de andre ikke kan, og de kan ikke det her trick her, fordi jeg ved, at de er mega bange for at lade. Jeg tager F. Nu er det sådan, at Jesper og mig er dem, der faktisk har bogstaver. Hannibal, han er uovervindelig lige nu og har ingen bogstaver. Jeg kører en hel fod her. Med. Gammel kending, dobbelt side. Nu skal jeg lave dobbelt, jeg har ikke gjort det før. Jeg kunne have halvanden. Frisbee. Nej, hvad fuck er det der? Jeg failede et trick. Hvad har vi så brug for nu, Mon. Jesper? Vi skal ned have en monner. Det er godt. Og så skal vi i gang igen. Rudy har landet skru. Nej. Hvad kan jeg ikke? Jeg kører normalt Webster. Sådan her. Ja. Husk at komme rundt i det. Det er en Webster. Halskru. Så kan jeg ikke kaste. Så jeg kunne ikke lave det. Så nu er det min tur til at sætte. Okay. Back fra knæen. Nej! Okay, jeg laver dobbelt tunnel. Barani! Jeg kan det ikke! Til front! Jesper, der startede, så han har en chance. FN! Hannibal er ude! Okay, triple forlænder. 1, 2, 3! Var det 3? Det var 2. Så er vi færdige med den her challenge, og det gik pissegodt. Vi var mega tætte ved hinanden. Du var meget tæt på, og jeg er imponeret over at se de flips, du lavede i dag. Jeg er imponeret over tid, så også for tid, så har lavet nogle tricks. I hvert fald så håber jeg, at I kan lide den her lige så meget som din sidste video. Den fik jo over 14.000 visninger. Så hvis den her video, den kan få 50 likes, så laver vi en par 3 af den her. Og så er der ikke meget at sige herfra. En tusind tak til Hannibal, for at du med. Det var vores collab. Ja, der kommer en video ud på min kanal, hvor vi har lavet et collab, som er DX collab med X med Hannibal. Og så er det selvfølgelig tid til at gå ind og kigge hans Instagram. Han boomer den for syg lige nu. 10.000, let's go! Så er det meget at sige herfra, hvad? Til mit guys! Hey.